Hvad i himlens navn har fået damen til at gå, efter den triumf, det blev i går? Ganske rolig regne. Hvor må hun er henne? Det overstiger alt, hvad jeg forstår. Kvinder er en særlig art af evnesvage høns, med hovedet fuldt af savsmuld og kapok. De er en samling indholdsløse, odiøse, filistrøse, ambitiøse, ledeløse, ominøse, overnervøse pjok. Pickering, hvorfor er kvinder ikke som mænd? Ja, hvorfor er kvinder ikke som mænd? Mænd er reelle, og de er især usigelig noble, usvigelig fær. En mand bliver glad, når hans kollega har succes. Hvorfor bliver kvinder aldrig det? Hvorfor tror og tænker de i småt og stort? Altid ens, som efter dine an. Og hvorfor gør de kun, hvad deres mor har gjort, når deres far dog må være et større ideal? Ja, hvorfor er kvinder ikke som vi? Mænd er så nemme at gøre tilfreds. De tager, hvad der kommer. Udsøgt nu plads. Det er de afsindige, hvis jeg slog et spejl i stykker. Selvfølgelig ikke. Er de kolerisk, hvis jeg tog en aften fri? Nonsens. Er de dybt såret, hvis jeg ikke giver dem smykker? Aldrig. Hvorfor er kvinder ikke som de? Ja, en mand ud af tusinde kan svigte lidt, hvis man tager et fuldt retfærdigt skøn. Men hvis alle mænd bedømmes under et, så er vi alt i alt et pragtfuldt køn. Hvorfor er kvinder ikke som mænd? Manden er venlig, det er hans natur, og kun yderst sjældent kontrærer der sur. Hvis jeg har glemt deres fødselsdag, vil de så skrige? Selvfølgelig ikke. Er de fornærmet, hvis jeg spiser med en ven? Nonsens. Er de hysterisk, hvis jeg flørter med en pige? Aldrig. Hvorfor er kvinder ikke som mænd? Mrs. Pierce, de er en kvinde. Hvorfor er kvinder ikke som mænd? Manden er hjælpsom. En god kammerat. Er hjælpen nødvendig? Er hjælpen parat? Mænd holder sammen som soldater til appel. Hvorfor er kvinder kun sig selv? Hvorfor tænker kvinder aldrig helt, kun halvt? Siger de noget dybt, er det kliché? Håret, åbne håret, det betyder alt. Men det som findes under håret, hvad med det? Hvorfor er kvinder ikke som mænd? Hvis jeg var en kvinde, der kom fra en fest og havde fortryllet hver eneste gæst, tror de så jeg skreg op, som det var verdens ende, og smed med tøffer efter folk og løb min vej? Jeg ville det mindste sige, hvor jeg var henne. Hvorfor er kvinder ikke som jeg?